Jeg hedder Peter Madsen og er direktør på Hotel Koldingfjord. Sammen med mine dygtige kollegaer sørger jeg for, at vi hele tiden udvikler og forbedrer den serviceoplevelse, som du får på Hotel Koldingfjord. Vi kalder det vedkommende personlig service. Vi glæder os til at kunne byde vores gæster velkommen igen, og vi kan næsten ikke vente.